Nu lyder Favs musik jo ikke det, man måske kunne kalde gammeldags, fordi vi er nogle gamle sure mænd. Ikke hele tiden i hvert fald. Nej, det synes jeg egentlig ikke, vi er. Men det, vi i hvert fald er, det er, at vi er nogle mennesker, som rigtig, rigtig godt kan lide et bestemt udtryk, som går rigtig meget op i den slags musik, som vi dyrker og som vi lever under med 24-7. Det er, jeg synes, det er vigtigt med musik at skelne imellem, hvis man gør noget, hvad skal vi sige, med vilje. Så spændte jeg lidt langsomt på min guitar med vilje, fordi så lød det autentisk, det var røg, må sige. Altså, det gør man, som man gør. Så vi spiller jo ikke om, og så må sige, du kan sige gammeldags musik, fordi vi har ikke faktisk spillet det. Fordi at vi gerne vil være gammeldags, og ikke vil være noget andet. Noget. Det er ikke derfor, vi gør det. Vi gør det, fordi det er den musik, vi godt kan lide. Det er musik, som siger os noget. Det er musik, som fylder vores liv. Og jeg ved da positivt, at mange af de sange, som betyder rigtig meget for hvad skal man sige, vi kunne sige danskere, folk, der bor i Danmark, altså alle de sange, som vi alle sammen kender, de har jo alle sammen noget, som taler til os. Og det er sådan set ikke væsentligt at være den ene eller den anden genre. Det er fuldstændig uinteressant, som set. Men fælles for mange af dem er jo, at de rent musikalske, i hvert fald uanset om de er indspillet, lyder, programmeret, whatever, på en bestemt måde, så har de alle sammen noget meget almindeligt menneskeligt organisk i sig. Og det tror jeg, eller det vil næsten sige, at jeg ved, at det vi går efter som musikere, når vi spiller musik, det er at ramme den der sang, det der udtryk, som kan noget sammen med andre mennesker. For når musik er i vores øjne organisk, menneskeligt, kald det hvad jeg vil, jamen så er der også noget mellem mennesker. Så når vi vælger at gå så meget ved det der med at spille musik, det er pissebesværligt, og altså stemme i en lilletrum, det tager jo lang tid, medmindre man selvfølgelig er god til det, så tager det ikke helt så lang tid, men det er altid så lang tid, fordi et stykke arbejde skal gøres. Rigtig besværligt at holde det ved lige og sådan nogle ting, men det gør bare noget helt andet end en lyd, som er, som den er, fordi den ikke er organisk, ikke er fysisk. Det er meget mere besværligt hele vejen igennem. Fra A til Z er det langt, langt mere besværligt, end at bruge en programmering. Men jeg vil bare ikke være interesseret i at lytte til det, fordi den vil gå hen og blive noget perfekt, og det perfekte interesserer mig ganske enkelt. Og det er ikke noget vildt. Det er igen bare sådan, jeg har det. Ting må ikke være perfekte, så interesserer de mig overhovedet ikke.